Så nu er du forhåbentlig endt ud med en kjolegrundform, som der passer til dig. Vi har fået målt ud fra dine mål. Altså nu har jeg så målt på Janne, men vi har fået lært at tage mål. Og vi har tegnet på papir ud fra de mål, vi har fået. Vi har udkopieret den og rettet den til på kroppen, så den sidder pænt, hvor den skal, og sørget for, at alle dele sidder, hvor de skal hen, og indsnittene har de længder, de skal have. Så forhåbentlig er du endt ud med en kjolegrundform, der passer til netop dig. Og der er så mange ting, man kan lave ud fra en kjolegrundform. Så hold dig endelig ikke tilbage med at kigge forbi syne.dk eller syne på Facebook. Det kan være, der kommer lidt inspiration en gang imellem. Og hvis du har nogle forslag, hvor du bare tænker, boah, det kunne være sjovt det her. Så du skal heller ikke holde dig tilbage med at komme med forslag. Det kan også, at vi tager imod det en gang imellem. Så det kan være, at vi ender op med at tage imod dine forslag. Hvis der er noget, der mangler i videoerne, det vil sige, jeg har jo kun fået tilrettet på én person, og vi er alle sammen forskellige, så prøv at kigge i papirerne og se, om der ikke er en metode, hvor du lige kan rette lidt til på din egen grundform, og hvis der er noget, der går helt rabundus galt, så skal du ikke holde dig tilbage med at skrive til os heller. Vi er for at hjælpe, og vi vil gerne have, at du får en rigtig dejlig kjolegrundform, som du kan lave alverdens kreative ting ud af. Så tusind tak, fordi du er med så langt, og jeg håber vitterligt og inderligt, at du har fået en masse ud af det her kursus. Så jeg håber at se en masse kreationer fra din side, og så ses vi på den anden side. Kan du have det rigtig godt, og hej hej!